Hejsa, jeg skal lave en fremlæggelse omkring ungdomsoprøret. Min problemformulering har jeg sat et problemformulerende spørgsmål. Hvordan er konsekvensen for ungdomsoprøret i dagens samfund? Og det har jeg tænkt mig ved at svare med de 3 forskellige taksonomiske niveauer. Og mit første, det er redegørende, som er, hvad for nogle ungdomsgrupper dominerer mest politisk, eller dominerede mest politisk. Og der har jeg valgt at tage 3, marxisterne og hippierne og rødstrømpebevægelsen. Og så har jeg valgt at skrive om Morsø Ungdomsskole, da de mødtes der den 5. august. Og diskuterede, hvordan de havde tænkt sig at få indflydelse i samfundet og på politisk vis. De kom så ikke så langt. Men de fandt ud af, eller de fik bygget en masse broer imellem hinanden, og de fik sådan dyrket kærligheden og dyrket fællesskabet på det seminar. Men i min redegørelse, der har jeg så skrevet lidt om marxisterne, og hvad de stammer fra, en socialistisk og samfundsvidenskabelig teori, og det er en ideologi, der er på en, der hedder Marx. Og det er sådan set, de var interesseret i eller det kommer jeg til længere ned, men så hippierne, det er så i slutningen af 1960'erne, der kommer et ungdomsoprør, og der kommer så nogle hippier ud af det, som går klædt anderledes og har langt hår og også bruger euforiserende stoffer til at skabe indsigt omkring universet og deres mere dybere ubevidste sådan så de bliver mere kloge på, hvordan de sådan hænger sammen indeni. Og så har jeg skrevet om rødstrømpebevægelsen, fordi de også har noget at skulle have sagt i ungdomsoprør, eller det er mere kvinder, men jeg synes stadig, de har at på den måde, at der var så mange ting, der foregik på det tidspunkt, så jeg synes også, at kvinderne og rødstrømpebevægelsen har meget at skulle have sagt i oprøret, der foregik på det tidspunkt. Og det var, at kvinderne ikke havde nogen former for rettigheder, eller de blev i hvert fald ikke opdraget og med en idé om, hvad der var, at de havde rettigheder. De blev opdraget til, at et hjem med en glad mand og en glad familie, det var lykken. Og så kom deres egne ønsker sådan set i anden række. Så det er sådan set de 3 dominerende ungdomsgrupper, eller 3 dominerende grupper, der var på det tidspunkt. Og så analyserende, hvordan ville ungdommen ændre samfundet? Der har jeg skrevet, at marxisterne ville ændre samfundet ved hjælp af magt, fordi de var interesserede i at have et militærs overskud. Det var sådan meget mere brutalt, og derfor er det også lidt sjovt, at de så kunne samarbejde nogle gange, eller kunne finde nogle paralleller med hippierne. Men det var nok bare en fælles kritik omkring samfundets måde at blive ført på, at de havde til fælles. For hippierne, de var interesserede i at ændre det igennem kærlighed, men de ville begynde indeni, så alle individer skulle begynde at skabe selvindsigt, for så at kunne ændre kærligheden i verden, og det ville så smitte fra menneske til menneske, og by til by og fra land til land. Og kvinderne, de var interesserede i eller rødstrømpebevægelsen var interesseret i at skabe en balance i samfundet, sådan så at de havde samme rettigheder og kom på det samme udgangspunkt som mændene. Så ja, det er sådan set min analyserende del. Jeg kan tage et udsnit her fra min tekst 3, som er fra ungdomsoprørets sejr i 1968. Der var stadig mange hippier, men oprøret var glædet over i en mere politisk fase, som gav sig mange udtryk. På studier og statskundskab og økonomi og teologi og humaniora
kunne man ikke så let som medicinerne stille sig i arbejdsklassens tjeneste med sit fag. Så det gav et fagkritisk arbejde som udtryk i forsøg med omdefinering af fagene, blandt andet ved hjælp af meget arbejdskrævende og håbløse studier af diverse marxistiske teoretikere. Og ja, der synes jeg, at det er vigtigt at få med, at det kommer over i en politisk fase, fordi at vores samfund hænger sådan sammen, at det er et demokrati, og der er nogle folk med forskellige autoriteter, der er blevet stemt ind, som så skal tage en vurdering af, om det er den rette vej at gå med det samfund, sådan så at vi forholder os til demokratiet, fordi at der er mange af hippierne, som forsvandt lidt ind i deres i sådan lidt en boble, fordi de levede og de ændrede sig utrolig meget, men alligevel så hvis man kom ud i provinsen eller nogle andre steder, så var det stadig det samme. Så derfor så synes jeg også, at det er vigtigt at tage med, at det kommer over i en politisk fase, fordi at andet end det vil også være forkert for ikke at skulle tage hensyn til resten af befolkningen, og hvad de synes var den rigtige vej at gå. Så har jeg taget diskuterende og vurderende. Der er mit spørgsmål: hvilken måde prøvede man at ændre samfundet? Og hippierne prøvede jeg igennem kærligheden, og da p-pillerne i 1960'erne samtidig kom ud, forstærkede det hippiernes tro på kærligheden, fordi at det skabte ligesom en seksuel frigørelse. Og rødstrømbevægelsen skabte en organisation for at overkomme for at komme i balance i samfundet, sådan så de har lige så meget at skulle have sagt. Og så har jeg taget et citat mere fra bilag 4, min tekst 4, som er fra det kvindelige nulpunkt. Ja, så nej, undskyld, det er fra tekst 3, ungdomsoprøret og sejre, det er fra den samme. Det autoritære oprør. Med ungdomsoprøret blev der stillet spørgsmålstegn ved enhver autoritet, og det var allerhøjst tiltrængt, men i Danmark stod det oprøret langt kraftigere og dybere igennem end i nogen andet land i verden. Også alt for kraftigt. Man smed barnet ud med det beskidte badevand, når danskerne i samvær med udlændingene ofte oplevet som ubehøvlede, når danskerne kører egoistisk og hensynsløst i trafikken, når danskerne ikke kender de mest almindelige manerer, når alt er så formløst, at danskerne famler rundt i deres omgang med hinanden, er det direkte resultat af 1968. Og der synes jeg, han er fat i noget, at på en måde, der har vi mistet lidt respekten for autoriteten. Man stiller sig meget kritisk omkring folk, der har autoritet i dag. Og man kan sige, at det er lige før, at ungdommen har mere at skulle have sagt nogle gange. Eller man tager sig i hvert fald, de folk med autoritet, det er jo folk, der er blevet stemt ind, eller de folk med autoritet i forhold til en direktørstilling eller en lærer, de burde jo få den autoritet ved hjælp af deres erfaring eller viden omkring noget. Så på den måde, så synes jeg også nogle gange, så kan man godt sådan stille sig for kritisk, uden egentlig at have noget at skulle have sagt, fordi at begynde at stille sig kritisk omkring, hvordan en lærer fører deres team, det er sådan, jamen der må man jo så kunne gå videre, hvis det er, hvis der er en fælles mening omkring, at læreren ikke er god nok, så skal der selvfølgelig en anden lærer ind, men ellers så synes jeg, at man ligesom skal have respekt for den autoritet, og det han har opbygget på hans livshistorie og livserfaring, sådan så han kan få lov at være den kloge i lokalet, og være den, der har det sidste ord. Tilbage til problemformuleringen, hvordan er konsekvensen for ungdomsoprøret i dag? Det svarer jeg på i min konklusion. Ungdomsoprøret har sat sit præg på vores samfund i dag. Autoriteten har ikke så meget værdi,
og den kan diskuteres. Kvindernes rettigheder er kommet i balance. Der er nu i dag samme forudsætninger for begge køn, og den seksuelle frigørelse har givet frihed til de unge mennesker i dag, som nu er blevet meget mere oplyste omkring deres egen drømme og har mere frihed at leve under. Så jeg vil gerne takke, og det var sådan set det.